her, lille. Giver han besked. Kom her. Nu skal jeg fortælle jer en lille historie om, hvordan landet det ligger. Julemanden har mistet sin juleånd. Og han er blevet tyk. Ja, det er ikke særlig godt. Nej, så vi må hellere ud og finde ham. I skal være med til at finde julemanden! Så skal vi ud og redde julemanden. Hvorfor har du gåsehud? Er du en rigtig gås? Hør, børn. Nu skal I bare høre. Jeg har hørt en profeti om, hvordan man kan finde juleånden tilbage. Men jeg har kun hørt brudstykker af profetien. Og det der sker er, at man skal smide vand af helvede til. Og resten, det er ukendt. Nej, julemand, hvad er i vejen? Ja. Jeg har det ikke så godt. Må jeg tage din temperatur, julemand? Jo, det må du da gerne. Nej, Nej, den er ikke god. Det er den ikke. nej, det er det ikke. Hvad er det, du drikker, julemand? Nej, Det er da vand. Nej, Nej, julemand! nej. Hold så op! Giv mig den der, julemand! Nå. Se her! Jamen, jeg har det så dårligt, og jeg er tørstig. Nej, vi skal finde noget til at redde julemanden! Ja! Kom! Julemand! Jeg har det dårligt. Vi har fundet ud af, hvad der var i vejen, julemand! Hvad er der i vejen? Kunne du smage det på mig? Ja, jeg kusser! Du manglede alkohol, julemand! Her, tag en Alkohol. øl! En Ja, juleøl! drik det! Ja, julemand! For det overstået! Ja, det var godt! Jeg kan allerede mærke, nu har jeg det meget bedre. Det var godt! Så det endelig bliver jul! Nu kan det endelig blive jul Ja! på KG.